Der er et gammelt ordsprog, der siger, at den, der lever skjult, lever godt. Hvis man ikke kan leve skjult, for eksempel hvis man skal kravle rundt op på stenen herude ved stranden og spise de alger, der vokser på dem, så bliver man nødt til at være godt beskyttet. Og det er lige præcis det, som strandsneglen den har valgt at være. Strandsneglen, det er den her lille en, som de fleste måske kender fra en tur på stranden. Den har utrolig hård skal, sneglehus. Og når den bliver bange og trækker sig ind, så har den faktisk en lille port siddende på halen. Der sidder, kan jeg lige prøve at drille den, der sidder sådan en lille skjold her, som er det sidste, der bliver trukket ind i huset og dækker fuldstændig for åbningen, og sneglen den kryber ind. Og det beskytter altså så godt, så der er ikke ret mange ting, der kan spise strandsnegle. Krabberne kan til nød pille dem ud. Hurtige fisk kan nå at snuppe dem, før de hopper ind i skallen. Men ellers så kravler de her snegle rundt på deres hjemsten. De har valgt en sten, som de holder til på. Og rasper alger og store tangplanter ned, så der ikke er en plant, der overtager det hele herude ved kysten. Vi har ikke den store tradition for at spise strandsneglen i Danmark længere. I stenalderen, der spiste vi rigtig mange af dem. Der var så mange af dem, så stenalderhavet, det har faktisk fået navnet Litorina-havet, efter det videnskabelige navn for strandsneglen, Litorina litorea. Men hvis man tager ned sydpå i Europa, Belgien, Frankrig eller over til England, så er den ret populær. Der kan man nede på stranden tit købe sådan et krammerhus med kogte strandsnegle, og så får man en nål med, så man kan gå og pille de her snegle ud af huset. Det er et nørkle arbejde, og faktisk så er det engelsk ord to winkle, altså et nørkle. Det kommer fra det engelske navn for strandsneglen, periwinkle. Det har været en meget, meget populær spise før i tiden. I London, der i Victoria-tiden, der spiste man hver år 1.500 ton, og Skotland eksporterer stadigvæk 2.000 ton til Europa hver år. De smager dejligt, sådan lidt søde at spise. De formerer sig ikke så hurtigt, de bliver temmelig gamle, de kan blive helt op til 20 år. Så man skal passe lidt på, hvis man går ud og samler dem, ikke at tage for mange fra samme sten, for man kan faktisk udrydde bestanden. Og så kan man også tænke lidt på det her med formering, det er faktisk lidt traumatisk for de små snegle. For når hansneglen lige har parret sig med hundsneglen, og hunden er parat til at lægge de her 10.000-100.000 æg, hun ligger, så går det hverken værre eller bedre, at sneglens penis den falder af. Det må være meget, meget traumatisk første gang, det sker. Jeg håber, de unge hansnegle, de har haft en snak med de ældre hansnegle, for at vide, at den vokser altså ud igen til næste år. For ellers så kan man nok høre noget skrigen her om foråret ude på stenene, hvis man lytter godt efter. Men det er en sød lille ting, både at se på og altså, som sagt også at spise. Dejlig smag. Bare sørg for at tage dem om foråret eller om efteråret, ikke om sommeren, hvor der kan være giftige alger ude i vandet. Fuldstændig ligesom med blåmuslingerne.